sammen. Vi vil lave en video, hvor vi laver kage i en kop. Ja. Det første, du skal bruge, er Noget hvedemel, noget sukker, kakaopulver, bagepulver og rapsolie. Ja, og så æg. En spiseske og en teske. Vi starter med at putte 4 spiseske fulde op i vores kop. Hvedemel. Ja. Og så tager vi 3 spiseske sukker op i vores kop. Så tager vi 2 spiseske kakaopulver. Det er vaniljesalat, men det har vi desværre ikke fået af. Men hvis I har det, så skal I putte en halv teske vanilje. Vi putter en halv teske bagepulver ind. Og nu skal I faktisk bare blande det helt sammen. Putter 3 spiseske olie ned i. Så tager I et æg, og så knækker det og putter det ned i din kop. Så blander du egentlig bare. Så stiller du mikroovnen til 2 minutter og tjekker til den nogle par gange. Men hvis den har brug for mere, så gør det.